Du er grim af helvede, du. Jo, men det var da ikke Hold grimt, kæft, nogle af de ting, vi Makker. snakker om. Ja, du er Hvad grim. sagde skægkræ noget? Ja. Du kan ikke selv bruge den. Jo, fordi så er det ikke Det er jo sjovt. dig, der er skægkrævet jo. Ja. Men det er fordi, nogle gange så skuffer I mig så meget, så noget, der er så oplagt, så bruger I det ikke til noget. Så er jeg nødt til nogle gange selv at fikse. Jamen, det er kun til de gode stunder jo, du skal hedde skægkræ. Ja, det havde passet perfekt, ja. Ja, Kan ikke få noget fair. skru skæg, eller? Du får den. Hvad siger skægkræet? Er du glad nu? Det var guld, der sagde noget. Ja, jeg spurgte dig, kan jeg ikke finde noget grus skæg? Nej, okay. Fuck, man. Der er for langt i mål, det kommer ikke til at ske, det dreng. Bare giv op. Bare giv op. Der er for langt i mål, der. Det er simpelthen ikke, hvad jeg kæmper for. Der er simpelthen for langt i mål. Men det er det også, okay. Men hvorfor skaffer du det så ikke bare lige, så du sådan kunne fixe? Jamen, jeg har aldrig set det nye Battlefield 6. Jeg overvejede det også lige da jeg så det. Jeg tænker sådan, det kunne jeg godt overveje. Lidt ambitiøst, når du ikke har en anelse om den overhovedet virker. Du vil slå masser rekord 3-17. Det kan jeg ikke. I Battlefield 6, eller hvad? Ja. Vi spillede hele weekenden. Formår ikke at lave en skid, når jeg er på Battlefield. Men jeg synes bare tage C4 på en crosser, og så bare ind i tanksene. What? Så virker det ikke. Der var jo ikke nogen crosser, jo. Crosser? Er der ikke crosser i det? Nej. Det er fucking åbent Nej, beta. altså jeg får stress af, at du kalder det en crosser. Men jeg troede, der var crosser i det. Men der tror ikke, det ord findes. Jo, det gør sgu Nå. da. Det gør det. Det er Det sgu gør ikke det. crosser. Crosser? Prøv lige at lade være med at lyde så klog, din fucking sorthårede æbkat, altså. Jo, men jeg vil... Altså, er vi enige om, hvor mange dæk har den crosser? Det er udløbet, man. Luk røret, dit bums. Hvor mange dæk har den crosser, du snakker om? Luk røret, dit bums. Hvor mange dæk har den crosser, du snakker om? Kæft, hjertecellerne, Eller du to, er væk, faktisk. mand. Har jeg Crosser. noget at give din sorthårede luder, mand? Crosser. Det er sgu da en crosser. Altså, motorcross. Ja, jeg er med på ideen. Men det var ikke det, du Det snakker lyder om. ikke helt sådan. Det lyder ikke helt altså. Det lyder som, den ene prøver at snakke om en ATV, og den anden snakker om en crosser. Jamen, jeg tror ikke, der er nogen, der snakker om crosser. Jo, crosser 2 hjul. Wum. Nej, det er ikke rigtigt. Du Wum for helvede. Ej, du er så bagt.